Hej alle sammen! Så dagens video bliver lidt kort, men det er en DIY på, hvordan man laver de her virkelig fede solbriller med rinsten på. Så følg bare med! De ting, du skal bruge, er et par solbriller, en limpistol, rinsten eller nogle perler, bare de er flade bagpå, og en pincet eller hvilket som helst andet spidst værktøj. Hele den her DIY er egentlig super nem, og det eneste du skal gøre er at tage dine rinsten eller perler, og så med en pincet tager du en op ad gangen. Og mit råd til jer er så lige at kigge, hvor de skal sidde først, måske lave en tegning af det eller sådan noget. Og så er det bare at lime bag på perlen og sætte den på, super nemt. Her får jeg så lige et close-up af pincetten og rinstenen, som jeg limer bagpå. Og her har jeg så bare speedet hele processen op. Jeg har så ikke filmet alle de rinsten, jeg har limet på. Det vil blive en meget lang film, men det er altså bare det basiske, det går ud på. Så er du færdig med dit fine design. Jeg tror helt klart, at de her solbriller kommer til at hitte til sommer. Så tak fordi I så med, og husk at abonnere på min kanal, og så skal jeg nok love, at jeg skal være mere aktiv i fremtiden. Hej!